Jeg har valgt en kvadratsætning på en toleddet størrelse, og den lyder sådan her. A plus B i anden er lig med A i anden plus B i anden plus 2AB. Så A plus B i anden, det kan altså omskrives til A plus B gange A plus B. Og når man ganger to parenteser med hinanden, så ganger man hvert led med hinanden. Så det vil sige, at her der skulle jeg sige A gange A, det er A i anden, plus A gange B, det er AB, plus B gange A, det er BA, plus B gange B, det er B i anden. Ja, det kan man så reducere til A i anden plus B i anden plus 2AB. Ja, og så er den kvadratsætning bevist. Hvis jeg så skal komme med et eksempel på den her slags kvadratsætning, så kunne jeg komme med 4 plus x i anden. Her så bruger jeg altså så den kvadratsætning herop ved at sige, at det her det er vores nye a, mens det her er vores nye b. Så på den måde så kan jeg sige 2 gange a, det vil altså sige, eller undskyld, a i anden, det vil sige 4 gange 4, og det er 16, plus b i anden, det vil sige x gange x, det vil sige x i anden, plus 2 gange a gange b, det vil sige 2 gange 4 gange x, hvilket vil sige 8x. Det her, det kan så omskrives yderligere til x i anden, plus 8x, plus 16. Og det er så en parabel.